Jeg kører helt tilbage i min opvækst i Vendsyssel, for jeg er som rigtig, rigtig mange andre af min tid opvokset i sådan et rigtig sekulariseret hjem. Man gik i kirke til jul, og man var firehjulskristen, man blev døbt og konfirmeret og viet og begravet i kirken. Så jeg er ikke opvokset med en tæt tilknytning til kirken, og der er ingen teologer i min familie. Og jeg troede, jeg skulle være kunstner, når jeg blev stor. Og jeg vil sige, at jeg er stadigvæk måske lidt på udkig efter, hvad jeg skal være, når jeg bliver stor. Det kan man nok finde ud af det. Så jeg var 30 år og havde læst på Kunstakademiet i Barcelona, inden min daværende mand, min nye afdøde mand, sagde, hvorfor læser du ikke teologi? Og så kastede mig over teologien og blev helt forelsket. Men det lå ikke i kortet, men det betyder, at jeg den dag i dag har et blødt punkt for alle de mennesker, som jeg kan se efterspørge det, som kirken har, men som ikke kan få øje på det, kirken har, fordi dørtasken er for høj. I min studietid, mens jeg læste teologi, der arbejdede jeg som kræftrådgiver i kræftens rådgivning. Og de ting, folk kom til kræftrådgivning med, så tænkte jeg, hvorfor går de dog ikke til kirken med det? Hvorfor lige mig? Hvad har jeg gjort forkert? Spørgsmål om skyld, vil vi sige i kirkekontekst. Hvad sker der, når jeg dør? Hvad med mine efterladte? En masse eksistentielle spørgsmål, som jeg tænkte, det er jo det kirken, det er det, vi har som teologer. Vi har det rum, måske ikke altid svarene. Og jeg tror også, at det er vigtigt, at vi ikke altid nødvendigvis skal have svarene, men vi har et rum, hvor man kan gå ind i med de spørgsmål. Og når man går ind i det kirkerum med de spørgsmål, og det der gør sjælen urolig, så falder man tro. Fordi man erfarer, jeg tror rigtig mange mennesker har en erfaring af, at man hviler af noget, der er større end os selv. Men den erfaring, jeg havde fra kræftrådgivning, det var, at jeg kunne sige til folk, jamen, jeg synes, du skulle snakke med din sognepræst, og prøve at gå til gudstjenester, og det gik til gudstjenester, og kom tilbage, så det fik de ikke noget ud af. Og så må jeg indrømme, at jeg kan godt forstå det. Jeg kan godt forstå, hvorfor, hvis man ikke er født og opvokset i en kirkelig kontekst, at første gang, man sætter sig ind på kirkebænken til en gudstjeneste, så falder man ikke lige i hak. Der var en bispekandidat i dag i Roskilde, der sagde, at det er med gudstjeneste ligesom med tobak og spiritus. Det smager grimt i begyndelsen, men så er det slet vanedannende, når man vender sig til det. Grundtvig sagde, at det er indøvelse. Kristendom er noget, man skal indøves i. Og der må vi erkende, at vi har et traditionstab. Og det er mit hjerteblod. Det er simpelthen at få fat i alle de folk, som ikke kan få øje på kirken, men som har brug for kirken. Og man kan sige, at det tit og ofte så løber man ind i spørgsmålet om skyld, og man er ikke så folks egen skyld, altså de kan bare begynde at gå i kirken. Men spørgsmålet om skyld flytter ikke på noget. Det er ikke så interessant at sige, hvis skyld er det. Men det er interessant at sige, hvad kan vi gøre? Altså hvad kan vi som kirke gøre? Og der tror jeg, det er enormt vigtigt at åbne. Og det har jeg gjort på alle mulige måder, den tid jeg har arbejdet i folkekirken. Forsøgt at åbne døre ind til kirken. Så folk, der ikke lige er født ind i kirken og balsameret med kirken, undskyld mig udtrykket, kan finde mig ind i den her kirke. Og jeg har sådan i min studietid også efterfølgende haft en del internationalt netværk, og vi er bare atypiske ude i den store verden, fordi vi er så sekulariseret. Altså når man fortæller om folkekirken ude i den store verden, så jamen, der er vi oppe på, hvad er det, vi er oppe på nu i øjeblikket, 77% er medlem af folkekirken, men vi har 2-4%, der kommer til gudstjeneste, så er folk sådan, hvordan kan det være? Altså, hvorfor de medlemmer, hvis de ikke bruger kirken? Jamen, det, så skal man til at forklare dansk kultur og mentalitet og sådan. Så jeg tror på, og det er igen den erfaring, jeg har fra når livet brænder på. Møllehave, han siger det fantastiske. Hvis man har en flyver med 400 mennesker, der letter, og de danser, så er der kun 2 danskere, der beder en bøn om, at det må gå godt. Men når det så er samme fly, det er ved at styrte ned, så er der kun 2, der ikke beder en bøn for, at det må gå godt. Så vi er skabskristne. Vi har det i os. Men så længe, at vi har styr på livet, og det kører, så har vi ikke brug for Gud. Så kører vi derud. Og det tror jeg, det er en del af vores velfærdssamfund. Hans Kirks filmatisering af fiskerne, der var de fjernsynet ude efterfølgende, efter fiskerne var blevet sendt, og så spørger sådan fisker om de troede på samme måde, som de gjorde i de indremissionske fiskerne. Så svarer fisker, nej, så han sagde, det gør vi da ikke. Hvorfor ikke? Jamen, vi har fået motor. Yeah. Og det er det, vi har. Vi har fået motor i vores samfund. Så vi tror, vi kan selv. Vi kører derude, og det kører, som de siger i Vendsyssel. Lige til, at man bliver ramt af en kræftsygdom, eller flyder ved at falde ned, eller et eller andet. Så jeg tror på, at troen er der hos danskerne.
Så længe vi har motorer, det kører, og vi kan selv, så har vi ikke brug for det. Men rundt omkring på hospitalerne, jeg tror, det er nogle af de største bedehuse, der findes i Danmark. Og jeg tror på, at vi som kirke skal være der, når folk, når det, der kommer sprækker, altså når motoren får motorstop, og også inden den får motorstop. For problemet er, når den så får motorstop, så har vi ikke det der sprog. Så kan man ikke bare gå ned og sætte sig på kirkebænk, for man er ikke vendet sig til. Man er ikke indøvet i kristendommen. Men det er nok sådan, altså, det er nok det, der er mit hjerteblod, det er at få åbnet kirken for folk, og for dem gjort opmærksom på, at det kristne budskab, det rum, at det er der for dem. Og at, jeg tror, de har brug for det. De ved det godt et eller andet sted. Men der er en masse fordomme mod kirken. Der er en masse forestillinger om, hvad kirke er. Altså, klassisk, så bliver præster stadigvæk mødt med dem der, når du er da meget normalt at snakke med, når de opdager, at man er præst. Jeg ved ikke, hvad for nogle forestillinger man har haft i morgen. Men de lever bedste velgående, de der fordomme om, hvad kirke er og hvad præst er. Jeg vil gerne være med til at tilte de fordomme. Det har jeg arbejdet for. Og så har jeg simpelthen målrettet taget fat, fordi som ikke opvokset i en kirkelig kontekst, så begyndte jeg at gå i kirke om søndag, mens jeg studerede. Jeg sad på kirkebænken og tænkte, det var da nogen interessant, det præsten sagde, bare jeg forstod det. Der var simpelthen, nogle gange så blev det for abstrakt, eller sådan for, ja, Jesus har taget har taget alle synderne på sig for din skyld, og så tænkte, hvad betyder det for mit liv? Altså, så jeg var meget optaget af at forsøge at forstå det, at det skulle give mening for mig, så jeg gik ud og læste, så ikke, hej Anne. Det går meget nok med at snakke. Og det er ikke protest, jeg har en aftale.